Velkommen til en kort gudstjeneste her fra Holmens Kirke i dag, påskedag, hvor den gamle påskehilsen lyder, Kristus er opstanden. Og derfor vil vi begynde med at synge Stat op min sjæl i morgengry, nummer 224 i salmebogen. Dette hellige påskeevangelium skriver evangelisten Markus. Da sabbatten var forbi, købte Maria Magdalene og Maria Jakobs mor og Salome vellugtende salver for at gå ud og salve ham. Meget tidligt om morgenen den første dag i ugen kommer de til graven, da solen var slået op. Og de sagde til hinanden, hvem skal vi få til at vælte stenen fra indgangen til graven, for den var meget stor. Men da de så derhen, opdagede de, at stenen var væltet fra. Og da de kom ind i graven, så de en ung mand i hvide klæder sidde i den højre side, og de blev forfærdede. Men han sagde til dem, vær ikke forfærdede, I søger efter Jesus fra Nazaret, den korsfæstede. Han er opstået, han er ikke her. Se, der er stedet, hvor de lagde ham.
Men gå hen og sig til hans disciple, at han går i forvejen for jer til Galilea. Der skal I se ham, som han har sagt jer det. Amen. Christ stod op af døde i påskemorgen røde. Ti synger lyt på sjælerne, at vi vil i hjælet sted. Nære Gud i dine øjne. Christ stod op. Opstandelse, opstandelse fra de døde, det er at komme tilbage til livet igen. At komme tilbage til et liv, der mere eller mindre har været væk. Det gælder selvfølgelig, når det handler om opstandelse fra den rent fysiske død, hvor livet er helt forsvundet, fordi al forbindelse til andre er blevet fuldstændig afbrudt. Sådan som vi hører om det i påskeevangeliet, hvor Jesus efter at have været død i 3 dage, opstod til livet igen, og hvor han allerede havde forladt den grav, hvor han var blevet lagt, da kvinderne kom ud til den påskemorgen. Og her er det vigtigt at fastholde, at for det nye testamente, der hersker der ikke nogen tvivl om, at Jesus virkelig var død. Og langfredag hører vi da også, at soldaterne stak et spyd i siden på ham for at sikre sig, at han ikke bare var besvimet, da han skulle tages ned fra korset. Og kvinderne, da påskemorgen gik ud til hans grav, de havde heller ikke nogen forventning om andet, end at det var en død, som de skulle ud til, for at salve ham med vellugtende salver, hvad de i skyndingen ikke havde haft mulighed for at gøre langfredag. Og derfor går deres bekymring der også på, hvordan de skulle få stenen fra graven væltet til side. Så for dem var der altså heller ikke nogen tvivl om, at hans liv var uigenkaldeligt forbi. Og hvis man endelig skulle forsøge sig med en forklaring på, hvordan Jesus så kunne blive levende igen, ja, så er der ikke andre forklaringer, end at den Gud, der på skabelsens morgen sagde, "Bliv lys." Og der blev lys, at den samme Gud påskemorgen sagde til den døde, "Bliv liv," og der blev liv. Men det er sådan set heller ikke de fysiske forklaringer, der er det interessante ved påskens budskab om opstandelse fra de døde. For hvis det kan ske, ja, så er det under alle omstændigheder noget, der ligger helt uden for vores magt og handlekraft.
Men når opstandelse fra de døde er at komme tilbage til livet, ja, så må hele vores interesse samle sig om det liv, som vi får igen. Og det rejser uvilkårligt spørgsmålet om, hvad livet egentlig er. Da jeg for ikke så længe siden skulle tale med konfirmanderne om, hvordan vi kan forstå trosbekendelsens udsagn om det evige liv, ja, der bad jeg dem til indledning komme med deres bud på, hvad et godt liv er. Og svarene var meget entydige. Det gode liv, det er at have gode menneskelige relationer, familie og venner, og at have et nogenlunde godt helbred, og at have tilstrækkeligt med midler til dagen og vejen. Ikke i form af økonomisk overflod eller overdreven luksus, men bare så man kan leve, uden at skulle være bekymret for dagligdagens fornødenheder. Og konfirmanternes svar på, at det gode liv består i fællesskabet med andre, og i at have et helbred, man kan leve med, og at man har det, som man strengt taget har behov for, ja, de svar var sådan set bare det, jeg skulle bruge til at sige noget om, hvad det evige liv er. For det evige liv, sådan som Bibelen taler om det, det er netop at leve i et ubrudt og uhindret fællesskab med andre, og hvor man ikke længere behøver at bekymre sig, hverken om sit helbred, eller om man har det, som man skal bruge. Og det er, hvad der stilles os i udsigt i budskabet om, at vi engang skal samles med hinanden igen ved det himmelske festbord, hvor der ikke mangler nogen eller noget, og hvor man ikke længere tænker over tiden, fordi alting er, som det skal være. Det er vores ultimative fremtidsperspektiv. Men nutidsperspektivet, det ser unægteligt anderledes ud. Og i den her tid er det da også nærmest blevet en almindelig talemåde, at man længes efter at komme tilbage til livet. Netop det liv, hvor vi uhindret kan pleje vores menneskelige relationer, og hvor sygdomsepidemien ikke hænger over os som en trussel, og hvor vi ikke behøver at frygte for vores eksistensgrundlag. Og den dag, det for alvor sker igen, der vil vi også være i vores gode ret til at opleve det som en opstandelse. Ganske vist en opstandelse i det små, men ikke desto mindre noget, der kan være med til at give os en fornemmelse af, hvad der ligger i det bibelske budskab om opstandelsen i det store. Og så er der til sidst bare at sige, at påskens budskab om opstandelsen som det at vende tilbage til livet, at det budskab ikke bare virker som et lys, der skinner for os i horisonten, men at det også er med til at holde os fast på, hvad livet egentlig er, så vi kan udnytte de muligheder, som vi har for at leve det på allerbedste måde. Glædelig påske. Amen.
Lad os sammen bede. Herre, vor Gud, himmelske Far, vi takker dig, fordi du lod din søn dø og opstå for vores skyld, og dermed også har gjort håbet levende for os. Nu beder vi om din hjælp i vanskelige tider, som den vi befinder os i, og gør os faste i troen på, at du vil være hos os, så vi ikke lammes af frygten for sygdommen og dens følgevirkninger, men at vi hver dag kan leve i glæden over livet. Og hjælp os til, at vi aldrig glemmer det ansvar, som vi har for hinanden. Så beder vi for dem, der sidder tilbage med savnet efter et menneske, vi har mistet. Hold din beskærmende hånd over vort folk og fædreland, og alle, der har fået ansvar og myndighed betroet, og hjælp dem til at træffe de rette beslutninger. Vi beder for dem, der gør tjeneste i søværnet og i vores øvrige værn, og alle, der arbejder og kæmper for fred og retfærdighed. Velsign og bevare dronningen og hele det kongelige hus. Giv os alle din nåde, fred og velsignelse, og efter livet på jorden, den evige salighed i dit rige. Derom beder vi i Jesu navn. Fader vor, du som er i himlene, helliget vorte dit navn, komme dit rige. Ske din vilje som i himlen, således også på jorden. Giv os i dag vort daglige brød, og forlad os vores skyld, som også vi forlader vores skyldnere. Og led os ikke i fristelse, men fri os fra det onde. Til dit er rige, og magten og æren i evighed. Amen. Herren velsigne dig og bevare dig. Herren lade sit ansigt lyse over dig og være dig nådig. Herren løfte sit åsyn på dig og give dig fred. I morgen, anden påskedag, sender vi også gudstjeneste for Holmens Kirke,
Og endnu en gang rigtig glædelig påske til jer alle.